side 33 er blevet til studie 33 nu her, mens vi har coronakrise. Vi skal lave nogle koncerter herude i Kongsted, syd for Rønnede. Den første koncert, lille koncert, du skal spille tre numre, Flemming, Walter, Andersen. Velkommen fra Stubbekøbing. Du har taget en sange med i bagloven og i ovnen og kan spille for os. Så hvad skal vi høre først? Skal jeg høre fuglen? Tænker jeg. Pip, pip. Lad os høre. Godmorgen, lille fugl. Nu er du endelig tilbage, og du ved mig. Du har rejst meget længe, og jeg savner din lille morgensang. Hvad har du set på din rejse, du endelig langt om længe har lagt bag dig? Har du set kærlighed og håb, eller krig og had over skyggen? Og jeg har været lidt nervøs, for om du nogensinde ville vende tilbage. Der er så meget, der gør, at jeg beder til, du altid vender hjem. Den glæde, du kan give mig, med dit fuglefløjt, der vækker mig hver morgen. Samme glæde, du bygger altid samme sted. Og når jeg hører, du er der, er det som om sjælen finder fred. Nu vil jeg sætte mig og lytte til din sang og sikkert fløjte lidt tilbage. Jeg vil lytte, når du kvidrer om livet på jorden rundt omkring. For du har set så meget mere end et tv, nogensinde kan fortælle. Men der er far på din vej, og den er skabt.
Tak for sammen, Mette. Velkommen. Om fuglen. En bestemt fugl, du har siddet og jagtet fra dit vindue, eller? Nej, en bestemt fugl, jeg mødte, da jeg kom ud efter TV-avisen. Svanen. Okay. Ja. Ja, jeg havde set et program, skulle jeg sige. Jeg havde set TV-avisen, og det var jo sådan en halv horrorfilm om hvad hedder det, krigen over i Syrien på det tidspunkt der. Fik et billede serveret med et hus, der sprang i luften, og så kunne man jo se det i slow motion. Og der kunne man simpelthen se sådan en skygge, der forsvandt i forhold til den anden vej, som røgen fra det der eksplosion, den havde sat i gang der. Så tænkte, det var en flok fugle. Det blev sur, slukket. Og gik ud, og det var forår, som det kunne være nu, og det var svalen lige flyttet tilbage i vores lade. Jeg havde jo en kammerat, der lånte min lade. Han var i gang med at få lukket alle de der huller, og jeg bankede dem fri igen, så fuglen kunne komme tilbage. Det var hyggeligt. Ja. Det er en del af det. Nu vi snakker fugle. Du bor lidt ude på landet i Stubekøben. Jeg ved ikke, hvor meget baggrundsstøj der er der til daglig, men os, der bor i byer, vi kan jo lige pludselig høre fugle, der synger nu her i den her tid. Det er fantastisk. Og ikke kun fordi det er forår. Nej, for det er der ro. Ja. Ja. Så selv i Stubekøbing kan I høre fuglene synge, hvad I ikke plejer at kunne? Absolut. Altså, plejer kun at kunne høre mågerne. Det er selvfølgelig også en slags fugle. Ja, altså, de skriger. Mere de synger ikke, de skriger. Ja. Ja. Der kommer lidt mere liv i den her stilhed. Ja. Hvordan klarer du dig igennem krisen? Jeg har søgt kontanthjælp. Hold da kæft. Ja, det er jo rigtig godt, man kan få det. Ja. Ikke, så jeg har en lille smule mere, end jeg plejer at have. Okay. Men jeg skal nok give slip igen, hvis jeg ikke kommer afsted, så giver vi det. Men ellers, så skulle du ikke have været her, for eksempel i dag. Du skulle have været rundt og spille alle mulige steder, og jeg havde en god kalender. Ja, jeg havde første gang fået lukket hele 2020, og kunne sådan arbejde med de der rum, der var imellem mod 2021, og det kan jeg så stadig gøre, men der er jo lige nogle koncerter, der skal rykkes, og når man så spiller sammen med mange forskellige, som jeg gør, så kræver det også, at Morten Husted ikke er ude at spille med nogle andre, og Signe ikke gør. Det bliver sjovt. Det er noget af et puslespil, men nu får du jo så meget tid, som du ikke har haft før. Ja. Så kan du sidde og skrive en masse sange, så du har et godt lager til ny, hvad hedder det, forøget lager til, når du skulle synge ind. Ja, lige nok. Ja. Tag nogle af de gamle frem. Ja. Og finde på nogle nye, som jeg siger. Det er noget med, at du har taget en ny sang med til os op i Kongsted fra Falster. Det har jeg gjort, ja. Må vi høre det? Det må jeg gerne. Tak. Sidder ved min cykelsmed, venter kun på resten af drengene. Kigger på mit nye ur, dykker sport digitalt ved stranden. Jeg tænker på et kastebrev, tasken dufter stadig af drømme. City bike med 16 gear, Everlast og Gitte Bukke styrer. Du er ikke bare langt væk. Du er ikke bare helt væk. Krydser på en tipskupon, movieboxen over i kiosken. Din lokale købmand, Texaco giver olie på tanken. Radio og lykkehjul, 3 for 9 og 4 for flere. Jeg trækker med min 4-gear, tænker kun på halvnøgne piger. City bike med 16 gear, Everlast og Gitte Bukke styrer. Du er ikke bare langt væk. Du er ikke bare helt væk. For pigerne fløj, og drengene røg. Vi så det
fløj, drengene røg, solen. Der er ikke flere nu, der er ikke flere nu. Endnu en sang, Flemming Walter Andersen. Velbekomme. Hvor frisk er den sang? Hvor ny er den? Jamen, altså, den er sådan tekstmæssigt et par måneder, men den er ny i den forstand, at jeg har taget den op nu. Så blev jeg lige rettet lidt i det. Okay, ja. Du har ikke spillet den for andre før? Overhovedet ikke. Den har ikke engang nogen titel. Verdens premiere. Hvad hedder den? Den hedder ikke noget endnu. Det var kun en åndssvag titel. Ikke noget. Det er noget, du arbejder på, ja. Så skal du lige have lyttet efter nogle linjer. Du skal ikke kalde den tænker kun på halvnøgne piger, fordi så kommer der noget MeToo. Nå ja, det er rigtigt. Måske noget med gedebukkestyr, det havde også. Gedebukkestyr, ja. Det har jeg haft tænkt på, men ja. Jeg var også lidt hen i, at der er nogen, der ved, hvad det er. Det er sådan, når man kører sådan her. Ja, lige nok. Og har ryggen ramt, mens man cykler. Men så kan du jo sætte det på nogle forsiden af singlepladen, sådan gedebukkestyr. Ja, lige nok. Altså, gedebukkestyr, hvad fanden er det? Altså, ja. Det er bare et bud, hvis der er nogle andre derude, der... Ja, det, jeg synes, vi skulle lægge den op, faktisk. Ja, ja. Det kunne være en god idé. Så kan folk lige spole tilbage og komme med gode titelforslag, og måske køber du et af dem. Absolut. Så sender jeg en blade. Yes. Men vi starter lige op før, at ja, nu går du på kontant, det er alle dine jobs forløbig. Du aner ikke, om du kommer til at spille bare dem, der ligger ude i august eller derude. Nej. Men altså, du har jo også gang i den på den anden side af bordet, om man så må sige, ja. At du... har noget gang i Nykøbing Falster, som jeg kender som, om ikke verdens røvhul, men der er ingen spillesteder. Der er teater, og så ligger der noget langt ude i enden af byen og ja. Er et eller andet. Men du vil på banen som at være spillested i Nykøbing Falster. Det synes jeg. Altså jeg synes, at den her rådne banan, jeg går og tramper rundt i det, der mangler vi noget subkultur, der bliver taget lidt alvorligt. Og man kan sige, nu kommer jeg jo meget ud. På Falster til Skagen og København og sådan noget. Og det er jo et netværk, der blomster, og hvad hedder det, så vil jeg gerne være indgangsvinklen til Falster, hvis det er, at det kan kaste noget af sig blandt. Og hvordan konkret det? Jamen simpelthen være book i samarbejde med et spillested, der hedder, et kommende spillested forhåbentlig, der kommer til at hedde Mamas. Okay. Som ligger i Falster. Det er allerede en fantastisk café. Stor, det er en café, det er sådan lige det har spændt. Lige nu er det en time café. Ja, en time café, men med en stor sal bagefter, så det kan være fra 50 i den lille sal, som kalder den, og så 150 i den store sal. Okay, hvilke navne kan det lade sig gøre med publikum op til 150? Det kan jo være sådan noget som Beefeaters eller Bee Joe. Jeg tror også, at det handler om at skabe en grundstamme af kvalitet, og det ved jeg jo, det er der. Sådan så at folk de også kommer for det, de ved, det er der. Det er godt. Men jeg har været i det her område i en 30-40 år. En by som Nykøbing, der ikke har noget tradition for spillested. Altså jeg ved ikke, om folk de tager på Stars i Vordingborg eller et andet sted, når de skal ud og høre musik. Tror du ikke, det bliver svært at få folk til at komme i? Altså, de har fuldstændig vendt sig af, at der sker noget i Nykøbing, medmindre de tager ud i skoven til det der kulthus der, som sporadisk har et arrangement. En gang imellem. Ja. Nej, det tror jeg ikke. Altså, jeg har opdaget, når jeg kommer ud, at folk vil jo gerne flytte sig for at komme til de her koncerter, og det er jo hele indgangsvinklen til det. Det er jo, at selvom at jeg laver noget lokalt, f.eks. i Stubbing eller i Nykøbing, så ser jeg jo, altså koncerterne, de når jo ud til hele landet. Og det er ikke kun for byernes skyld, jeg gør det jo også, fordi at jeg håber på, at der kommer folk udefra. Altså, nogle af de andre koncerter, vi har lavet, de små, der trods alt har fra Jylland. Og så vi måske tiltrækker publikum helt fra Horbelev. Helt fra Horbelev, det ville være helt fantastisk, hvis det kunne lade sig gøre. Men det er lidt med den på. Selvfølgelig på byen, men også for altså, Danmark er sgu så lille, ikke? Ja. Ja. Noget andet. Du sagde, du på kontanthjælp. Ja. Nej, nu skal jeg lige spørge dig om. Tidshorisont med dit spillested. Men hvornår det er... Ja. Jamen, det kommer an på, hvornår de lukker op. Jeg kan sige, okay. Altså, jeg har... De fleste... Du har allerede aftaler. Jeg har aftaler på plads. Og det er ikke alle, selvfølgelig, der har skrevet kontrakter med endnu og sådan noget, men altså, hvad hedder det? Det kommer. Jeg tror på, det kommer. Ja.
vi får se. Ingen aner, hvornår vi lukker op, og vi kan leve et eller andet, der ligner normalt mere. Men lige det der med din kontanthjælp, og der var noget med, at du er ved at skaffe dig noget arbejde, så du alligevel kan leve af musikken, så du skal suge på larmen, som de siger. Ja, jamen altså, i stedet for at rende og brokke mig over de ting, som jeg synes, vi mangler og sådan noget, så fandt jeg ud af, at jeg kunne også bare gøre det selv. Og hvis jeg så kommer ind på et tidspunkt, der er bedre til det end mig, så vil jeg gerne overlade det. Det er slet ikke det. Men blandt andet så underviser jeg, fik et hold på eller nogle timer skravet sammen igennem SFO'en, min skole, for børn, hvor de skal lære at bruge musik. De skal ikke lære de steder at spille guitar eller trommer og alle de der ting. Musik er så meget. Det er også den, der optager, filmer, laver lyd eller skriver om det. Og så det er bare glæde med musik. Ja. Men altså, det er ikke undervisning i at spille rigtig på musik. Nej, det er at bruge musik altså, konkret. Altså, noget med at se en film, læg mærke til, hvordan musikken falder ind her. Eller nej, band. Ja, ja. Sådan på den helt store klinge. Altså, nu har der lige været MGP, så var det jo det helt store bagefter. Okay. Jamen, så var det fire mikrofoner op, og så band tracks. Og for at have en koncert, så skal du også have et publikum, og det fandt de faktisk ret hurtigt ud af, at det var sjovt. Ja. Så var der nogen, der var publikum, og nogen, der var bandet, og så var der en, der skulle være ham, der sørgede for, at de kom ind og sådan noget. Så ja. Det er sådan en leg med det. Ja. Selvfølgelig bruger vi guitar og hvad det alt er, men... Ja. Har de købt den idé i Stubbe? Nej, det hedder Guldborgsund Kommune det hele på Falster nu. Nej, indtil videre sådan lokalt i Stubbe. Ja. Det fungerer, men jeg vil anbefale, hvis der sidder en musiker derude og et eller andet, og så kom frem med idéerne. Ja. Vi har brug for dem. Kim Goring, Flemming Valder, ja. Andersen. Det er godt, at I er med fra Falster, så landet er helt. Du har en sang mere ja. Til os i Studie 33, som... Jo, vi hedder Studie 33, det er fordi, jeg står og kigger over på vores redaktør, hvor der står side 33 ja. På brystet af ham. Så i Studie 33, tredje nummer, Flemming Valder Andersen. Fortæl lige, hvad du vil spille, for jeg kan ikke komme til at spørge dig bagefter. Følelsesvagabond hedder den. Som findes på ro og nutidens stemmer. Man skal finde alle nogle andre steder, men nu er altså lege. Ja, det er med dunderøvene, ja. Det er med de sorte fugle. Jeg fik... Det er med mig selv. Det er med dig selv. Ja, jeg har også nogle gange svært ved at finde ud af det. Ja, hvem du er. Værsgo. Og tak skal du have, fordi du kom her og spillede for os. Og velkommen, tak for det også. Så tror jeg, de er tomme.